Den sjællandske klub SISU har altid været kendt for deres kvindelige eliteafdeling, hvor klubben er blandt de bedste i landet til at udvikle dygtige damespillere. Vi har besøgt tre af klubbens talenter for at høre om deres forhold til basketball og hvordan det er at være kvindelige basketballspiller i Danmark. Jeg hedder Tilde Christensen. Jeg er lige fyldt 16 år, og jeg kan godt spille lidt rundt omkring. Jeg kan lidt af hvert. Jeg hedder Caroline Martin, og jeg er 15 år, og jeg spiller i klubben SISU. Jeg spiller 2 eller 3'er. Jeg hedder Johanna Kamp, og jeg er 17 år, og jeg spiller i SISU. Og det har jeg gjort i et par måneder. Det sociale ved basket, det er ligesom, at alt man gør, det er sammen. Altså, man er en mindre organisme i en større enhed, hvis man kan sige det på den måde. Og altså, det bliver ens bedste veninder, fordi man ser dem 3-4 gange om ugen, og man spiller sammen med dem, og man råber med dem, og griner med dem, og græder med dem. Og det bliver ligesom ens familie. Jeg bliver tit spurgt, at folk ikke kender, sådan, om jeg spiller basket på grund af min højde. Fordi at basketballspillere ofte er meget høje. Og der er også mange, der bliver overrasket over, at jeg spiller basket som pige, fordi de fleste ser det som drengesport. Forskel på herre- og damebasket, fordi at, altså, der er mere opmærksomhed på herrebasket, især fordi de kan dunke og alt det der. Men jeg synes på en måde, det er lidt mere spændende at se en damekamp, fordi at folk, eller kvinder, de er simpelthen så tekniske. Og det synes jeg er virkelig spændende at se. Der er en forskel, men jeg synes helt klart, at damebasket er på vej deropad. Forskellen på at være kvindebasketspiller i forhold til en herrespiller, det er nok, at kvindebasket, det er ikke lige så hype, som herrebasket er. Der er ikke så mange kendte kvindelige basketballstjerner. Der er rigtig mange mandlige stjerner, der er kæmpe store og lidt sværere sådan at komme frem som kvinde. Jamen det at være kvindebasketballspiller, jamen det ved jeg ikke, om jeg er den rigtige til at svare på, men det, som jeg ser, som står i vejen, det er, at der er rigtig, rigtig mange, der får akademiske ambitioner meget tidligt, og derfor vælger os fra. Hvor jeg jo ikke nødvendigvis tror, at det skal være enten eller, men det sagtens kan kombineres både og. Og der tror jeg, at en af vores fornemmeste opgaver, det er at give plads til, at det kan være både og. Basketball fylder rigtig meget i min hverdag. Jeg spiller hver dag. Alle mine tætteste venner og veninder, de er fra basketballverdenen, og det er dem, jeg hænger ud med. Jeg føler selv, at jeg er meget god til at hive de andre op og selv skabe muligheder for mig selv og få nogle scoringer på tavlen. Caroline som person er meget målrettet. Hun er en hård nyser. Hun viser ikke så gerne sine følelser, men hun er hård og har i år steppet op rigtig, rigtig meget og er den, der scorer flest point for os. Tilde er faktisk ret dygtig, når man tænker, hun er ret god skytte og har ret god håndtering af bolden. Det vil sige, hun er både god, i når hun skal udfordre sin mand og kan komme til ring. Hun har et rigtig, rigtig stort repertoire. Hvis en, der ikke er med på banen, så fungerer spillet ikke rigtigt. Så det er det der med at dække forsvar sammen med de andre og spille sammen med de andre og se mine egne chancer samt og se også de andre chancer. Jeg er god til at holde energien oppe på holdet, og jeg er god til at ligesom gå forrest og sådan kæmpe. Og så er jeg god til forsvar, så er jeg god til at skulle træer. Som basketballspiller er Johanna en af de mest talentfulde spillere, jeg nogensinde har trænet. Jeg kan huske, i starten af sæsonen og stadigvæk i sæsonen, der skulle man sådan lige knibe sig selv i armen og sige, wow, altså hun kan rigtig, rigtig meget og er en rigtig, rigtig flot spiller at træne og se på, fordi hun kan rigtig, rigtig meget teknisk på et meget, meget højt niveau. Jeg blev klar over, at jeg ville tage basketball mere seriøst, da det ligesom gik op for mig, at jeg var god til det. Og så er det jo sjovt at se, hvor god man kan blive, og hvor langt man kan nå. Og jeg vil gerne prøve at se, sådan, hvor langt jeg kan komme, og måske en dag komme på college, eller til USA, eller et andet land. Johanna kan komme lige så langt, som hun selv vil. Der er ikke nogen grænser for, hvor langt hun kan komme. Hun er ikke kommet i gang endnu. Og lige så snart, at Johanna selv tror på og finder ud af, hvor dygtig hun er, så bliver hun en af de bedste spillere i sin årgang og på det land, som hun repræsenterer. Min ultimative drøm for basket, det er nok at komme til college og spille i First Division på et rigtig godt basketballhold. Jeg vil gerne opnå med mit basketball at blive det bedste, jeg kan blive, hvis man kan sige det på den måde, at jeg bliver vild til, at jeg synes, det ikke er sjovt mere, og jeg har spillet 10 år nu, så hvem ved, hvor lang tid det kan fortsætte. Det, jeg godt kan lide ved basket, er at sammenholdet og mine veninder og turene og udfordringerne, at det er bare fedt.